Jamen, det bliver jo for fedt at kunne få den her oplevelse sammen. Der er jo ikke så mange, der får den bare sådan enkeltvis. Og så lige at kunne få den som søskende, det er virkelig klasse. Sydfyn er igen repræsenteret på DGI Verdensholdet, som jo skal på en Danmarks-turné og også en verdensturné. Det er altså landets bedste gymnaster, som er repræsenteret. Og ikke med nok med, at Sydfyn igen er repræsenteret, det er vi altså også blandt andet med et sydfynsk søskendepar, nemlig Freja og Sofus Møller Kramer. Velkommen til begge to. Tak, tak. Mange tak. Og vi skal selvfølgelig snakke om det, der venter jer de næste års tid, men jeg kunne også godt tænke mig, Freja, jer, dig og Sofus og gymnastikken, er det noget, der bare altid har været en del af jeres hverdag? Ja, det må man sige. Altså, for det første så er vi lidt sprunget ud af en gymnastikfamilie. Vi har lavet meget gymnastik, siden vi var små. Har også været inde over andre sportsgrene, men er sådan altid faldet tilbage på gymnastikken af en eller anden art. Nu Sofus han springer, og jeg er ind på at lave rytme. Men ja, det har vi gjort i mange år. Men Sofus, er I ud af sådan en rigtig gymnastikfamilie? Ja, virkelig meget. Mor og far har begge to lavet meget gymnastik, og har også faktisk selv været på verdensholdet, dengang det startede. Og så har vi altid været med i hallen, fra vi var helt små, når de lavede gymnastik. Men hvad er det, gymnastikken den kan? Nu siger du selv, fra I har været inde omkring andre sportsgrene også, men altså måske altid fundet tilbage til gymnastikken. Hvad er det, den gør ved dig? Altså, først og fremmest, så er det altid der, jeg har haft mine sådan nærmeste venner. Og det der fællesskab, det trækker jo helt vildt meget. Og efterhånden er det også meget der, vores omgangskreds generelt bare er. Men jeg elsker virkelig fordybelsen i gymnastikken. Som vi også lige snakkede om, man sveder også meget med hele kroppen. Det er meget sådan, alle muskelgrupper, der er involveret. Og bare, ja, det der bevægelse generelt, man laver. Ja. Og nu siger Freja, hun er mere til det rytmiske, men Sofus, du springer. Hvad er det, der er så fedt ved at springe? Jamen, det er sjovt at komme op og sådan lige svæve og lige satse lidt. Og så er det bare den stemning, der er i hallen, når man har sådan en springtræning. Så kører der som regel rigtig høj musik. Og så er der bare mange drenge i bare kasse, der bare giver den mega meget gas ind i sådan en springcenter, og det er bare verdensklasse. Men jeg forestiller mig også netop, fordi nu, jeg har en søster, der også dyrker rigtig meget gymnastik, så jeg har selvfølgelig også en god storebror og bakker hende op og får set nogle gymnastikopvisninger. Så netop dem, der springer, altså selvfølgelig, det kræver rigtig meget træning det hele, men springene, du kan jo også se, det kan gå galt. Altså, jeg forestiller mig netop dine spring, det er også noget, man bruger rigtig meget tid på at virkelig få timet og nørdet detaljer med. Ja, altså det er det, jeg bruger klart mest af min træningstid på, det er de spring. Det er også det, jeg synes, der er sjovest af det. Så bare det med at nørde det og gå helt ned i detaljen med de små enkelte ting, det er så irriterende, når man får at vide, at du skal lige arbejde på den her lille detalje. Det skal han simpelthen ikke have på mig, at det kan jeg ikke finde ud af det der. Så får man sådan ekstra meget lyst til at bare nørde det. Det synes jeg er fedt. Men hvornår er det, der også begyndt at komme tanker om DGI verdensholdet, at der skulle I der til optagelse? Det snakker vi videre om lige efter Alok, Ellie Goulding og Sigala med All By Myself. Jeg er ikke helt alene her ved morgenbordet. Jeg har med besøg af søskendeparet Sofus og Freja, som er med på det nye DGI verdenshold, der er blevet udtaget her for nyligt. Og jeg skal lige høre, altså nu har jeg begge to sagt, at I er ude af selvfølgelig en gymnastikfamilie og har brugt rigtig mange timer i hallen, springcenteret og så videre. Men hvornår begyndte det her med DGI verdenshold ligesom at blive en drøm, et mål om, at det vil vi gerne give et skud på et tidspunkt? Ja, altså vi har egentlig altid vidst, at det var der, at det fandtes. Jeg kan faktisk personligt huske, at jeg så det 9. verdenshold, hvilket er et par år siden, og de havde sådan nogle køller med lys i, og det synes jeg bare var helt fantastisk. Og så, jeg tror faktisk, at det helt tilbage derfra, at det sådan lidt har været sådan, det har været en spirende drøm om, hvis det en dag kunne lade sig gøre, og sådan en motivation, at det kunne man godt. Ja, det var en grund til at blive god, at man kunne opnå det. Ja. Men hvad gjorde så, at nu var det nu i år, at I følte jer klar til at prøve optagelse? Jeg tror for mig, der handlede lidt om, at nu har jeg prøvet at være inde over, nu har jeg lavet meget konkurrencegymnastik, og har prøvet nogle ting der, og været inde over lidt landshold og sådan noget. Og så var det her ligesom sådan det næste for mig. Så nu er jeg gået meget ind i opvisningsgymnastik her efter højskole, og synes virkelig, det er sjovt. Og så passede det bare lige perfekt ind med, at så var der udtalelse nu, hvor jeg synes, at det her det var det fedeste. Men jeg er også nødt til at høre, nu er I jo søskende. Og ja, det lyder til, at I deler rigtig mange timer sammen, også på halvgulvet til gymnastik. Men Freja, hvornår fandt du ud af, at Sofus også søgte ind på og søgte om optagelse på DGI verdensholdet? Er det noget, I har snakket om, eller kom det sådan lidt? Nå, kan du også det?
Ej, jeg tror, vi vidste det godt. Sådan den her udtalelse, at vi begge to var rimelig klar. Sidste gang stillede vi ikke op, selvom vi egentlig var gamle nok. Men var ikke lige klar der. Og så tror jeg, at det har været lidt indforstået fra starten, at vi var begge så rimelig klar. Så bliver det hurtigt også lidt en fælles drøm, når man ved, vi er der, ikke to. Men hvordan har det så alligevel været at være til optagelsesweekend, når man ikke kun er der alene, men man også lige har et familiemedlem, som man jo egentlig også gerne ønsker det bedste og om at skulle komme med videre? Hvordan har det været? Det var jo allerede lidt ekstra spændende, fordi vi kørte sammen derop. Så der var lidt, der lige skulle gå op, hvis nu den ene ikke kom med videre, og den anden gjorde. Fordi så manglede man et lift hjem. Så det var lidt ekstra spændende, hver gang der var udtalelse, når man lige sådan går ind og lige kigger, og nå, er hun stadig med, og kender jeg nu nogen? Og... Men det gik meget godt, det hele jo. Så det er dejligt. Ja, for de kan ikke prøve at tage mig med inden bag kulissen. Altså, hvordan fungerer sådan en optagelsesweekend her? Altså, man kan sige, det starter jo faktisk allerede tilbage i december, hvor man sender ansøgning. Der er en masse spørgsmål, man skal svare på, når man sender ansøgning. Og så får man et par uger inden weekenden nogle netsekvenser, man skal lære hjemmefra. Når vi så kommer til weekenden, så laver man en masse gymnastik. Fredag aften, lørdag formiddag, der er udskillelse 3 gange i løbet af lørdagen. Og så er der 20 springere og 20 rytmer tilbage søndag, som også laver gymnastik, og som så også skal til samtale ugen efter. Ja. Og nu kan man sige, nu kommer I så begge to gennem nåleåret, men netop som du siger, et af, at der var et lift hjemme, man lige skulle finde ud af, hvis nu den ene ikke kom videre. Men hvor nervepirrende er sådan en weekend også? Selvfølgelig det er fedt at få lavet en masse gymnastik med en masse, der har samme passion og så videre, men man går også hele tiden og er sådan lidt, tænker jeg, nervøs over, jamen er det nu mig, der bliver prikket på skulderen og sagt, du kommer altså ikke med videre? Ja, altså jo længere man kommer i udtalelsen, jo mere sidder følelserne også uden på tøjet, og jo mere blod på tanden får man også. Og så bliver det, hvis man nu fik et nej, så ville det være hårdere, jo længere hen i udtalelsen man kom. Så det bygger sådan lidt op derhenad, og man kunne godt mærke ved de forskellige udtalelser, sådan, det blev godt nok mere og mere anspændt stemning, når man fik at vide, hvem der var gået videre og ikke, jo længere hen man kom. Men I kom begge to gennem nåleåret, og så er det hele store spørgsmål jo, når man så sidder og venter ugen efter, og har været til samtale og det hele, kunne I godt sidde sammen og vente på svaret, eller var I nødt til lige at sidde hver for sig, hvis nu den ene ikke kom med? Vi sad hver for sig. Ja. Vi sad hver hjemme ved hinanden, og vores forældre sad hjemme ved sig selv, og vi havde en plan, hvis den ene kom på, og den anden ikke kom på, så kørte de der hen og fejrede os, og hen og trøstede, og hvis vi begge to kom på, så mødtes vi. Og, ja. Så der var lige et telefonopkald der, hvor der lige var sådan lidt stille. Er vi glade, eller... Ja, vi er glade. Vi er glade. Okay. Ja. Det og det kan jeg også godt forstå, for nu venter der altså et år, selvfølgelig med en Danmarksturné, men også en verdensturné, hvor I skal ud og vise det, I skal forberede nu her det næste stykke tid, vise det frem for hele verden. Den del skal vi snakke om efter Rosalind og Snap. Ved morgenbordet, der har jeg fortsat besøg af Freja og Sofus, som jo er søskende, og altså også med på det nye DG Verdenshold, der for nylig blev udtaget, og ja, I står så fra og foran en Danmarks turné, en Europa-turné, og så også en verdensturné, når vi kommer senere hen på året. Hvad, nu har I været, vist I har været en del af verdensholdet i en lille uges tid, Freja, hvad glæder du dig egentlig mest til ved at være på DG Verdensholdet? Ja, altså det har jo hele tiden været det der med, at man gerne ville ud og rejse og på tur med gymnastikken. Altså nu, hvor vi er kommet på, og man har et hold, som man ved, man skal ud og rejse med, så er det virkelig også bare at lære de andre, vi kan godt at kende. Jeg glæder mig allermest til. Ja, fordi nu mens musikken lige spillede, så fik I jo faktisk sagt, at I er 12 fra Fyns Rapholdet, der er med. Det her med, at man allerede har et godt kendskab til en del, altså det ikke er selvfølgelig 100% nye mennesker, man skal ind og mødes og arbejde sammen med. Hvilken fordel er det også? Det giver også lidt en ro, når man mødes til samlinger. Sådan. Du kender godt nogle af dem, du skal mødes med, så det er ikke bare 27 nye mennesker, du kommer ind i en hal og skal bare lære godt at kende og åbne dig selv fuldstændig op for. Der er lige nogen, du har sådan lidt safe space ved, som kender dig i forvejen. Det synes jeg, det er meget lækkert. Og nu fik jeg spurgt Freja, hvad hun glæder sig til, Sofus. Hvad glæder du dig til ved at skulle være en del af det her DGI Verdenshold? Det er jo også at lære folk at kende, men også det at komme på tur. Jeg synes virkelig, det er sjovt at være på tur, og specielt med gymnastik. Det synes jeg, det kan noget. Helt specielt. Ja, fordi et er jo, I skal selvfølgelig, som sagt, på en Danmarksturné, en Europaturné og en verdensturné, men det er jo noget med, I skal jo ikke kun lave gymnastik, når I rejser rundt. Der er vel også noget andet, man skal, når man er en del af verdensholdet, ikke det? Jo, man laver også en del workshops. Ja, for børn og voksne. Alle mulige forskellige folk. Ja, hvor vi skal lave noget gymnastik med dem, og det er både noget dans og noget spring og leg og ting og så. Ja.
Og hvordan bliver det? Altså nu underviser du selv til daglig på en efterskole, men hvordan bliver det også at skulle netop tage langt ud i verden, og så ja, vise gymnastikken frem og lære fra dig? Det bliver så sjovt, tror jeg. Og også spændende. Altså man kommer også til at skulle undervise og lave gymnastik under nogle meget særlige forhold nogle gange, og for mennesker, som absolut ikke forstår, hvad man siger, hverken på dansk eller engelsk eller noget som helst. Så det bliver sådan noget kropskommunikation, og prøv at følge efter mig. Og, ja, det bliver sjovt. Det tror jeg. Det bliver spændende. Meget spændende. Og nu fik du selv sagt, Sofus, selvfølgelig er det dejligt, at man kender et par stykker, fordi man er på hold med dem til daglig. Men nu er I jo også søskende. Hvordan bliver det også at kunne dele den her oplevelse sammen som søskende? Jamen, det bliver jo for fedt at kunne få den her oplevelse sammen. Der er jo ikke så mange, der får den bare sådan enkeltvis. Og så lige at kunne få den som søskende, det er virkelig klasse. Meget privilegeret. Ja. Men er det også noget, man kommer til måske at være lidt opmærksom på? Fordi nu lyder det til, at I er rimelig tætte. Igen, I har været på så højskole sammen, og I laver meget gymnastik sammen. Men det er vel også vigtigt, at man netop også kommer til at blive sådan for fokuseret på hinanden, når man er afsted med en større gruppe? Jo. Altså, til vores samtaler faktisk, der spurgte de også ind til det. Men vi er jo vant til at gå på hold sammen, og jeg har også været på højskole sammen og sådan noget, så vi er også vant til bare at være omkring hinanden. Og hænger ikke i armkrog hele tiden, men det er bare hyggeligt at have hinanden der. Ja. Jeg er i hvert fald sikker på, at I får et fantastisk år med DG Verdensholdet, og får nogle masse gode oplevelser sammen, som I kan printe godt ind på nethinden. Jeg siger mange tak for besøget den her morgen, og så igen rigtig stort tillykke med udtalelsen til DG Verdensholdet. Mange tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.